Når du tænder de levende lys, så hold øje med dem. Jeg vil nu vise jer, hvordan I meget simpelt kan slukke en brand i en juledekoration. Er du så uheldig, at der er gået ild i juledekorationen, så en smule vand kan slukke ildebranden. Noget så simpelt som en dansk vand er faktisk et godt slukningsmiddel. Ha' altid vand i nærheden. Gå ikke fra et levende lys og den, der tænder, slukker.